Nå, hvor ligger han sødt. Min lille Bonnie. Ja, det gør han. Skal vi have en til, unge? Skal den ikke hedde lille Chica? Jo, lad os få en. Chica. Kom, Chica. Værsgo og få en til, barn. Lille Bonnie, vi kommer igen. Ja, det gør vi. Er du klar? Jeg er klar. Nå, hvor ligger hun dejligt. Ja, det gør hun. Rolig, tag det roligt. Tag det roligt. Slap af, slap af. Kom så, du skal hen til din lille søde, lille snørbror. Kom nu. Er du lige så fletter, Bonnie? Selvfølgelig. Kom så, lille Chica. Værsgo. Vent på mig. Vågn op, lille Bonnie. Du har fået en lille søster. Du har fået en lille søster. Rap. Nå, hvor ligger de dejlige og sover. Ja, sikke en dejlig familie.